Vi prøver at lave en honky sunk, en rigtig god havørred flue. Den ser sådan her ud. Simpelthen bare med en sort bindetråd. Og det viser, at fluen ikke er vægtbelastet. Så bare kør løs. Sørg for at få lavet et underlag, så materialerne de ligesom ikke glider på krogen. Det må gerne sidde tæt, så det ikke glider sådan. Det er træls, hvis fluerne de har en kort levetid. Fordi når først man har fået lavet en rigtig god flue, så kan man lige så godt bruge den mange gange. Ligesom slidt op af alle kastene, alle de gange man får siv på, og selvfølgelig også alle de gange, hvor der sidder nogle havørredtænder, som har slidt på fluen. Det er jo en hobby, ikke på en bestemt tid. Det er ikke noget med at have travlt, men det er mere at hygge sig med det. Jeg går ned til enden, og vi kan se, at jeg kan vælge at gå lige lidt længere end der, hvor odden den stikker ud, fordi jeg vil godt lige have plads til både en tark og så en lille hale. Jeg har en idé om, at det kan være godt at have en hvid hale om til nattefiskeri. Så er der lidt at kigge efter. Så vi prøver simpelthen at lave sådan en lille hvid hale. Og den laver vi af noget, der hedder Polar Air. Det er noget, der er lavet af Lennart Bavekvist en eller anden gang. Måske til vinger, at det er fremstillet, men jeg synes også godt, det kan bruges til en lille hale. Nu har vi så en lille stump af her. Så skal vi se, om vi kan få den til at sidde fast. Vi kan altid diskutere, hvor stor halen egentlig skal være. Den her er måske lige lidt for voldsom, så vi piller lige lidt af. Så kan vi altid klippe den til. Så er det så op imellem fingrene og direkte ned. Så er den klar. Så får den så lige en trætørn her i første omgang. Så kan vi godt klippe noget af alt det her overskud væk. Halen den er bundet på, så tager vi simpelthen lige og giver den en gang lak. Hele kroppen her. Det er så for at øge holdbarheden på fluen. Så man selvfølgelig sørger for at tørre sine fluer, hver gang man kommer hjem. Men når den bliver våd, så er der selvfølgelig en risiko for, at tråden på et eller andet tidspunkt mørner. Jeg er i tvivl om, at hvis man lakker sin tråd, så er det med til at øge holdbarheden af de her fluer, som jo gerne skal holde nogle år. Så er vi klar igen. Så skal vi så have lavet sådan en lille flot orange tark her, og giver den en lille tark her. Sådan der. Så er den vist nogenlunde jævn. Jeg tror lige, jeg fik startet lidt for hurtigt, inden lakken var helt tør. Men det blev der rådet bod på ved at lige give den et ekstra lag. Man må lære at rette sine små fejltagelser her i livet. Det var lige det livsfilosofi. Sådan der, og så hvis vi prøver at sammenligne med den anden, fordi fluer, de må godt være nogenlunde ens. Så prøver vi at se, at hanen, den skal jo i virkeligheden slut her omkring. Svupti. Så har den en fin lille hale, der også stritter sådan lidt. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide, at det giver noget liv i vandet. Det vi så har gjort klar, fordi at vi skal have bundet en sonkerflue. Og det, som så skal holde den her store sonkervinge, det er i virkeligheden noget oval tinsel, som skulle være rimelig stærkt. Og det er så en, det der hedder en 10YDS. Jeg lige for at tage et stykke her. Godt. Det regner udenfor, så det er jo snart med at komme ud og fiske. Så tager vi lige og gør den her solid fast, i hvert fald med en 3. Så skal vi give den 4 tørn for en god ordens skyld. Så sprang tråden. Det var jo noget rigtig, rigtig skidt. Men det kan jo godt være, at den er ved at være lidt mør. Så tager vi lige og laver et lille trick her. Klipper. Sådan der. Og så tager vi lige og laver det, der hedder sugetrikset. Suger den op. Yes! Så var den der. Så er der ingen ko på isen her. Jeg kan faktisk lige præcis nå at låse den her løse tråd, som jeg lige fik sprunget. Den låser vi lige her. Låse, låse,
låse, låse og låse. Sådan der. Jeg må nok se i øjnene, at jeg lige brugte lidt for mange kræfter. Så skal vi så have noget dubbing på. Jeg har så valgt at bruge sådan noget polydub her, som er lidt brunligt i det. Jeg synes, at det er sådan en god nattefarve. Og som vi kan se på den anden, som er lavet her, så er det sådan en ikke særlig tyk krop, som ikke er vægtbelastet. Så den får sådan et jævnt lag dernedad. Og det er så dejligt nemt at arbejde med, så man behøver ikke at bruge voks eller noget som helst. Så gør vi den lige fast her i hjørnet, og så ruller vi. Og så er vi ellers klar til at køre. Så kører vi så. Sådan noget i den her retning, så der bliver noget krop, men uden at det bliver for meget af det gode. Det er selvfølgelig smag og behag, hvor tyk sådan en krop skal være. Jeg tror på, at der kan være en lille smule vandsugning af det her dubbing her. Så det kan selvfølgelig have betydning for, hvor dybt fluen den går. Lige præcis den her sonkerflue, den laver jeg lige nu ubelastet, fordi jeg vil godt have den til at gå højt. Så senere vil jeg lave nogen, der er belastet i forskellige med forskellige grader af belastning. I forhold til ligesom at kunne fiske i flere forskellige vandlag. Vi så husker ikke gå for langt, fordi at der skal være plads til jo en afslutning hen foran, ikke? Der skal være plads til et hakke hen foran. Og der skal også være plads til ligesom at lave et lille hoved til sidst, så hvis vi tror vi skal slutte her omkring største pigjav, der stikker op. Det er nok rent æstetisk. Det betyder nok ingenting i virkeligheden. Sådan der, så ud af det her kaninhår, der er der så blevet klippet sådan en lille sonkervinge. Og den tager vi så lige og finder frem her. Det der så er meningen, det er jo, at sonkervingen, den skal ligesom gøres fast ved hjælp af ribben. Så kan gøre det er at prøve at overveje, hvordan vingen skal bøjes. Den skal bøje den her vej bagud. Det tror jeg, den kommer til nu. Jeg tager simpelthen lige og tager en lille fli af det her. Sådan her. Og bøjer nedad. Nu kommer så det store, store nummer. Det er, at jeg skulle gerne have den her til at blive gjort fast. Så den ligesom låser sig ned på krogen, uden at den ligesom falder alt for meget sammen. Vi ser, om det lykkes for mig, lige om et øjeblik. Der vil jeg godt have den. Så den ligesom, så hårene de stritter opad, det er jo det, der er meningen. Sådan der, så starter vi. Så siger vi så, at nu vil jeg godt lave den næste her. Holder fast, og ned, og ja, så er den låst. Det var flot. Det gælder om faktisk at ligesom kunne holde det hele stramt. Man må for guds skyld ikke ligesom opgive at holde det stramt, fordi så falder det hele til jorden. Så ser vi så op imellem fingrene, lige ned. Yes, jeg tror det lykkedes. Sammen her lidt længere hen. Vi vikler og vikler og kommer hen, så vi har sådan en naturlig lille samling hår. Op. Og så skal vi så have den om bag ved alt det her og ned på krogen igen. Ah, det ser fint ud, det her. Vi kan godt have det samme. Så der nogenlunde er det samme mellemrum imellem de her tørn. Kæmper os igennem det her. Der er ikke nogen, der siger, at livet det skal være let altid. Sådan. Og så er vi så ved at nå til vejs ende. Så kunne jeg jo godt tænke mig faktisk at få mest muligt hår med. Så vi kan udnytte det her, den her dejlige sonker. Sonker-effekt. Det er en fantastisk sonker, jeg har fået lavet her. Prøv lige at se en gang. Så tager vi simpelthen lige og kører bindetråden ind over her og låser, så vi kan komme til at klippe det, som er foran bindetråden. Så er der lavet sonker, som nok er en af de flotteste, jeg har lavet længe i virkeligheden. Kan vi det uden for guds skyld at komme til at ødelægge noget? Jeg tror lige, at jeg går ind og låser det her. Det kan være en god ting, hvis det nu skulle gå op lige pludselig. Så har vi så lavet en knude. Vi låser lige med en whip finish. Om ikke vi kan få lov til lige at klippe det her overskydende stykke skind væk. Uden at ødelægge noget. Det ville jo være dejligt.
Ja, jeg tror, den er ved at være der. Tæt på. Så tør jeg ikke at klippe mere. Så skal vi lige have fundet sådan en stor, flot kineserhakkel her, som man kalder det. Og sådan en kinesisk hane. Så tager vi sådan en her. Den er jo vældig fin. Sådan her, så skal vi lige have de her aller yderste små væk. Ikke noget af det, at det er levende. Så skal vi så lige have den her gjort fast. Vi tager simpelthen lige at køre lidt frem. Dertil. Den kunne jeg godt have gjort fast før jeg startede på det her, men nu valgte jeg så lige at gøre det lidt anderledes. Det kan man jo altid sige bagefter, at det bare var bevidst. Jeg vil godt have dig op på den måde der. Yes, lige præcis. 2, 3. Låser vi lige den her fast. Jeg tror lige for en god ordens skyld. Fordi nu er det er et meget, meget vigtigt stadium af bindingen her, så vi giver den lige en lille klat lak. Så det ikke går op midt i det hele. Lakken den holder ligesom tråden sammen, hvis der skulle ske et uheld. Ja, det kører rigtig fint det her nu. Så er vi der. At når man har bundet mange af dem, så skyder man sig fast på, hvordan det skal gøres perfekt. Men jeg er ikke den der type, der sidder og binder hundredvis af fluer. Det er simpelthen for kedeligt. Så vil jeg hellere udvikle nye ting, ligesom den her for eksempel. Der er så noget, vi er igennem. Så er det jo så kunsten består i at tage sådan en skarp en her, og så lige skære. Lige så forsigtigt. Der var den. Vi så har lavet et lille fin hoved, og det er der plads til. Og det er også vigtigt, fordi at der skal jo være et sted at binde, hvad hedder det, fluene fast, når man skal fiske med den. Så man skal ligesom altid have i hvert fald, ja, hvad har jeg holdt her, en 4 mm. Hvis jeg ikke kan være kæmpe stort. Der. Og så tror jeg egentlig godt, at jeg kan tage en whip finish. Så tager vi og slutter den her af. Kan lige, man må gerne kunne holde de her hår tilbage samtidig med, at vi kører whip finishen. Det er meget godt. Vi ser, det får vi at se lige om lidt, om det dur. Helt hen foran her, slipper ud, og så har vi låst den. Så kan vi godt klippe den her af. Og så alle fluer, de skal selvfølgelig sluttes af med et rigtig fint stykke, eller en lille lakering her. Og hvis det skal gøres rigtigt, så kan man jo lige løfte den her. Så skulle den være klar. Den her skal lige selvfølgelig lige tørre lidt. Den her, den er jeg da faktisk rimelig stolt af. Den er meget, meget sunker. Det er en rigtig sunker. Der er ingen tvivl om, at den vil have se rigtig fint ud som til nattefiskeri. Nu kan vi tage at køre de her hår op, som der vil altid være et par stridte javler. Det gør ikke noget. Fordi altså, når først den kommer ud i åen, og det er jo strømvand, så vil de hårene de vil simpelthen følge strømmen, om man så må sige. Resultatet. Der er ingen tvivl om, at det bliver et hit. Jeg stiller lige skarp på den en gang. Ja, men det var alt for i dag fra Henriks lille fluebindeværksted, hvor jeg sidder og kigger direkte ud over en regnfuld Kolding Fjord og åmundingen. Hej igen.